Den her video skal egentlig handle om to ting. Den ene ting, det er struktur. Det var ikke to ting. Struktur, det er bare noget, vi hele tiden bruger. Den skal handle om ressourceforsvar med mad, og så skal den handle om, at det er, at man ikke skal piske ud af døren, når det er, vi åbner døren. Jeg vil gerne vise jer, hvordan jeg har lavet det her med struktur. Hende her, der sidder her, Jutta, hun var jo rigtig sur på Britta, når at de skulle det her med maden. Så nu har jeg sat et placeboard op, det vil sige, det er deres tæppe her ved indgangen til køkkenet. Jeg har sat en lille godbid ned i hver. Andet er det ikke. Men de har hver deres skål. Og de må ikke gå til den andens skål. Heller ikke, når de er færdige. For det gjorde de. Og det er jo med til at lave den her. De ved godt, hvad der skal ske nu. Fordi det har vi jo selvfølgelig prøvet mange gange, det her. Så det her, det er måden, at vi egentlig gør det på. Ved jeg, de ved godt, at det her det er deres madskål. Jeg sætter den ene der. Og for at hunden ikke er et svivl, så siger jeg, bliv. Og så vil du sige, jamen hun sidder jo, og de er jo bliv. Ja, men det er simpelthen for, at de ikke skal være i tvivl om, du skal ikke rejse dig. Bliv. Så derfor gør jeg det. Sætter den ene der. Sætter den anden der. Venter på, at hundene de kigger op på mig, fordi det er altid det, det handler om. Det handler ikke om bare at piske hen til sin mad. Og så klikker jeg og siger, værsgo. Og viser det med hånden. Så med, at det må de gerne. Værsgo. Og der er kun en i hver. Andet er der ikke. Der. Sådan der. Tilbage på placeboardet. Det gjorde lille Britta her. Det er fint. Gør Jutta også. Det er rigtig godt. De har været hen og spise deres mad nu. Og de må ikke hver især gå hen til den andens madskål. Nu går jeg lidt væk og tager en godbid. For at belønne dem for den adfærd, de har gjort. Bliv siddende. Gået hen og spist hver deres mad. I hver deres skål. Uden at vælge den anden. Det kan betale sig for dem, fordi det har de fået noget for nu der. Værsgo, tøser. Så tager jeg madskålen op og siger, det var det. Værsgo. Så kan de gøre, hvad de vil. Det er sådan, vi sætter struktur på det. Hvad så skal jeg? Var det godt? Ja, det var godt. En anden ting er, at når vi går til døren, nu tror de jo, at når vi sidder her, så skal vi gøre det samme igen. Jeg kan godt gøre det lynhurtigt. Bare lige for at vise det en gang til jer andre. De går lidt frem, fordi de vil gerne se mig. Der sætter dem ned i. Nu skal I se, hvordan jeg skubber Jutta lidt tilbage, uden at gøre det fysisk. Sådan der. Jeg gik bare hen imod hende. Tager skålene op, fordi at jeg laver en sit, ser sådan her ud. Hun siger, at jeg kan danse som en cirkushund. En sit ser sådan ud, så det kan den også gøre med skålen, at jeg egentlig bare tager den op sådan der. Så nu sidder de den modsatte vej. Bliv. Og så gør vi det bare en gang til. Og viser dem, hvad for en de må tage. Værsgo. Og igen, venter. Der. Bling. Bling. Og belønner dem en gang til. Ligesom vi gjorde før. For at have gjort det rigtige, så kan det betale sig for hundene at gøre det, de gør. Og lade være at fejde og slås om maden. Sådan der. Så tager det her væk. Det næste, det var det her med døren. Væk med dem her. Nu kan de jo gøre, hvad de vil. Så går jeg ud til døren. Her bagom jer. Så går jeg ud her. Så ser vi, hvad hundene gør. Om de følger med, eller hvad de gør. I kan bare kigge ind lige så stille og roligt. Der er nogen, der følger med nu. Jutta står lidt foran, Britta kommer nu. Igen, så gør jeg det samme som det her, som vi egentlig gjorde før. Det er den her, jeg tager hånden op. Hvis I kan se mig, så tager jeg hånden op. Nu har de både været herude, og så er de gået tilbage igen. Jeg tager hånden op, ligesom for at fortælle dem, jamen det her har ikke noget med jer at gøre. I behøver ikke at rende ud, bare fordi at det er, at jeg åbner døren. Jeg stiller mig herud. Og hun har fundet ud af, at det ikke altid, at det er, at man skal med, bare fordi jeg åbner døren. Vi vil gerne have ro på. Og det vil vi gerne. Der har jeg selvfølgelig belønnet dem på nøjagtig samme måde ved at lade være med det. Så får de en godbid for at lade være at rende ud. Britta herovre har helt fundet ud af, at prøv at høre, det kan slet ikke betale sig, fordi det giver ingen mening. Men måden, jeg har gjort det på, det er jo selvfølgelig, at jeg har stået med hundene her ved siden af mig. Taget håndtaget ned i det, de har siddet ned. Og når du så tager håndtaget ned, så rejser din hund så op. Så venter du bare, til den sætter sig ned igen. Når den så har sat sig ned igen, og du har gjort det flere gange,
Så næste skridt, når de ikke reagerer på, at håndtaget kommer ned, så er du parat til at åbne døren 1 cm. Så rejser hunden sig op igen. Lukker du bare døren og starter forfra. Og så fremdeles hele vejen ind, til der er, at døren den kan være åben. Hunden rejser sig, sætter sig, rejser sig, sætter sig, rejser sig, sætter sig. Til sidst så bliver den bare siddende. Og det skulle du bare gøre mange gange. Længere er den ikke. Så det er sådan, at vi har trænet det. Så det var 2 ting. Vi har sat struktur på. Vi har sat struktur på maden. Man må ikke slås om den. Man har hver sin skål, og man må ikke gå hen til den anden, mens når man har spist sin egen mad. Og man må heller ikke rende ud af døren. Og hvad kan vi bruge alt det her til? Det kan vi. Al den her struktur kan vi bruge til, at når vi skal have vores bil, hund ind i bilen, og hund ud af bilen igen, er du sød at blive. En dør er en dør. Vent. Til jeg siger, at nu må du gerne gå ud, eller nu må du ikke gå ud. Og det er ikke, fordi vi er de store, stærke ledere. Det er ikke det, det handler om. Det handler om at sætte struktur på. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Og mor og far også kan gøre det samme, når det er, at de skal komme og hente Jutta og Britta. Det får vi jo se. Så god træning til jer andre. Altså skat, er det hårdt arbejde? Er det hårdt arbejde? Ja, det er. Det er hårdt arbejde. Ja, det er hårdt arbejde. Ja, det er hårdt.